Høje Kolstrup Boldklub, det er en klub for alle. Vi vægter kammeratskab og værdsæt højt. Vi er hold for drenge og piger fra 5 år til 13 år. I kan finde vores træningstider og anden information på trænere inde på vores Facebook-side, som hedder Høje Kolstrup Boldklub Fodbold. Vi håber at se dig til træning på Høje Kolstrup.